Hej derude. Så blev det sgu torsdag, og jeg kan lige så godt sige det. Hold kæft, hvor jeg er træt af motoriseret køretøj. Som de fleste ved, så holder Spotty jo på værksted i øjeblikket, og jeg har sådan arbejdet lidt på havetraktoren de sidste dage, fordi den har ikke rigtig ville starte. Super fedt. Den kører perfekt lige nu. Lige indtil jeg lige skulle ud og køre en lille tur på den. Hvad sker der så? Der mangler sgu et dæk. På en skala fra 0 til 1. Hold kæft, hvor jeg er træt af det. Ja, og så kan I sige, ja, men det var det så slut, når man håndskubber og bare få gang, og det har vi også, men jeg vender lige rundt. Når man har 3.500 kvadratmeter græs, plus minus, jeg ved det faktisk ikke 100%, det slår man ikke i hånden. Eller med en håndskubber. Så der var sgu lige lidt mere arbejde.